Siin teillä on tuolla. Siin teillä on. Oh, den sparker han direkte i mål. Tager sig lige en hård tørt i muren og skyder. Det bliver et dårligt sparket, men det kommer der. Gogo! Godt taget af Sebastian. Det er en god bold. Og så bliver det 2-0. Emil Skov Jørgensen, der har prøvet på alt i dag, gør det til 2-0. Så spilles der til chance til Kolding IF. Kvarter før kampen. Kampens afslutning. Ja, Sebastian Delius. Scorer sikkert. Jau. Yeah! 2-2. Jau, Diodon. Indskiftet Jau, Diodon.